Hej og velkommen til den her video med containertur. I dag der er jeg smuttet ud i skuret, og der fandt jeg sådan en her, en fakkel. Og prøv at se med her, hvordan man kan bruge en fakkel på et kursus i Sønderjylland. Nu er det jo sådan, at selvom det har været en fantastisk uge på sådan et kursus, så skal man også hjem igen. Og her på billederne kunne I se, at en fakkel kan være et rigtig godt værktøj til at sætte den helt rigtige stemning, sådan den sidste aften, inden man skal pakke sammen og hjem igen. Tak for denne gang, og så ses vi i en ny video. Hej!